Måske ikke at få trænet to gange, inden vi skal spille den næste kamp, det kan godt irritere mig lidt, at vi måske må nøjes med en enkelt. Nu ser vi på dem i løbet af aften, skal de ikke træne, og så ser vi jo meget, de kan i morgen. Og eventuelt så vil vi lægge en træning ind lørdag. Jo! Nej! Hvad sker der? Hvordan kan de lave det? Jeg ved det ikke! Lad os se det igen! Du er fuldstændig, det skal vi se igen! Hun står der! Venter på kufferten! Skal nu der! Hvad er det?